En gruppe specialtrænede soldater er på arbejde i Finderup øvelsesterræn. Her trænes de at finde og neutralisere improviserede springladninger. Vi har en IDD-operatør, som er ansvarlig for selve desarmeringen af bomben, der ligger dernede. Han er samtidig også overordnet fører for hele holdet. Og hans opgave det er at lave den grundlæggende trusselsvurdering af den hændelse, han står overfor, og så sørge for at desarmere bomben, der er dernede. IDD'er har uden tvivl udgjort en stor trussel og været hæmmende for arbejdet i Afghanistan. Og der er groft sagt kun to måder at komme af med dem på. Man kan bortspringe dem, hvor de ligger, eller man kan neutralisere dem og få bevismaterialet med hjem. Det hold, vi har her, det neutraliserer og tager ting med hjem. Det, vi tager med hjem, det er selvfølgelig tekniske data på, hvordan bomben er bygget op, hvorfor den ligger, som den ligger, hvordan den er konstrueret og lagt ud. Udover det, så får vi DNA med hjem, vi får fingeraftryk, vi får fiber, vi får forskellige ting, der kan fortælle os noget om den her gerningsmand, sådan at det afghanske sikkerhedsapparat, de kan prøve at spore sig ind på, hvem det er, og stille vedkommende for en domstol.